A-klap, episk game. Køne sidder i en helikopter, han spotter lige, der begynder at skyde. Han skyder, og han headshotter ham. Kæmpe gamer moment. Ja, det, det er ikke noget video at gøre overhovedet, men jeg vil bare lige vise det. Jeg sad og spillede noget duo-squat med en veninde, og sådan noget kunne spille fire games eller sådan noget, men det gik okay. Fed opsporen til starten med, og vandt to, hvor jeg fik et par kills. Det er ikke dårligt. Men i dag, der skal vi, det er ikke noget med det her at gøre, nemlig vi skal lave det her Class Challenge igen. Og vi har været skrevet nogle forslag siden sidst, både, jeg vil læse både på den sidste video og på den første video. Og jeg har taget lidt her forskelligt, og favorittet her. Om vi kommer igennem alle sammen igen, det ved jeg ikke, ellers så gemmer vi nogen til næste gang. Der er en bestemt, jeg håber på, at den kommer kun til at tage en gang. Men nu ser vi. Yes. Den første, Crackshot, den er der rigtig mange af, der sagde. Enten ham her, juletræet, jeg tog bare ham her. Man skal lande ved det der julehus dernede omkring Agency, og så må jeg tage de tre kister, hvad der nu er derinde. Det er det, jeg må bruge. Ud af healing selvfølgelig, men i hvert fald, ja, sådan umiddelbart. Så er det upgrade, der er jeg fald på. Upgrade stations, fordi mig, hende skal ligesom upgrade. Så tænkte jeg, det gav god mening, at jeg skulle bruge hende. Til det. Så det sige våben, det skal have været igennem sådan en upgrade station, for at man bruger det. Ham her, ham havde med sidst, når jeg bruger ham. Jeg må ikke hoppe. Jeg må godt bruge crash patch, jeg må godt bruge launch patch. Jeg skal dog bygge, sådan jeg kan falde ned på launch pad, og jeg må ikke hoppe op på det. Ja, det, ja jeg skal bare unbind hop, basically. John Wick, pistol kun, only. Marshmallow kommer vi lige til. Ham her, kun bygge med match fra lamager. Den her, den der foreslået, den var lidt dum, men jeg kan godt lide den. Jeg må kun miaue. Så hvis jeg skal sådan hentyde, at der er nogen, så kan være, at jeg skal sige sådan, miau, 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 miau. Fordi at der, ligesom, at der sker noget. Ja, yeah, jeg må kun sige miau. Og så alle for den miauer, så kan det være, at de kan forstå. Ja, den er dum. Den er meget dum. Men den vi har den med. Kylling her, fugl, kun airdrops. Ja, yeah, loot. Eller i hvert fald våben. Jeg må godt have noget healing og sådan noget, men våben, airdrops. Den her, den var også lidt spændende. Et skin med headset på. Der skal jeg have lyden fra spillet. Og så skal jeg have det der visual audio effects, eller hvad det hedder, det skal jeg på. Så hvordan det bliver i videoen, det ved jeg ikke helt, for jeg kan ikke gøre sådan, at I kan høre det, og jeg ikke kan høre det, tror jeg ikke. Så skal jeg headset af, så kan jeg køre i, hvad de andre siger. Jeg er nødt til at skrue helt lyd for lyden i spillet. Men ja, sådan er det, desværre. Så har vi papkassen her, jeg skal skyde på papkasser. Ham her, Sticky Inventory, den lavede vi engang en challenge med for lang tid siden. Det vil sige, hvis jeg har samlet noget op i mit inventory, så må jeg ikke smide det. Hvis det er nade, så må jeg godt kaste det. Hvis det er healing, det er sådan noget nyt nu, det kan man jo nu, så må jeg godt kaste det. Men jeg må ikke gå ind og hive det ud med inventory. Så hvis jeg samler et våben op, hvis jeg samler en grå pump op til start med, fordi det eneste er op spawn, så har jeg den hele tiden, medmindre jeg upgrader den. Det kan jeg selvfølgelig også gøre. Det er bare dumt, men det kan jeg gøre. Så det er sådan, den, ja. Så er der den her favoritten, eller hvad man vil kalde det. Jeg er lige tilbage, lige to stik i mig lige en sekund her. Jeg er ude at shoppe. Jeg har købt skumfiduser, simpelthen. Det har jeg gjort. Så jeg skal have et skumfidus i munden efter hvert kill. Så hvis jeg får det her skin, så tror jeg, at planen det bliver at lande i agency og dø off spawn. Fordi så skal jeg have så mange skumfiduser i munden. Jeg er ikke så glad for skumfiduser. Så jeg skal have sådan en masse i munden i løbet af game. Sådan, det tror jeg, det bliver ulækkert. Ja, men lad os prøve. Igen, jeg ved ikke, om vi kommer igennem alle skinsene. Fordi det her det optager, før vi går i gang. Men nu ved vi i hvert fald, hvad det er. Og igen, skal jeg lige hurtigt gøre det? Det burde jeg måske gøre. Det går meget hurtigt. Hvis det nu har, jeg ved godt, det er en meget lang intro det her, men sådan er det med dem her, for der er en meget del, jeg skal forklare. Skins, lige hurtigt. Hvis I har nogle idéer til en anden gang, vi kommer nok til at gøre det igen, for det er en meget sjov idé. Hvis man kan være med at finde på idéer til challenges. Så det er lige hurtigt igennem, ja, hvis I vil se mere, sådan, se skins lidt hurtigt, eller sådan lidt langsommere, så kan I gå ind på min kanal og finde nogle gamle videoer. Med de her skin challenges, der viser dem sådan lidt mere detaljeret. Det gør jeg ikke her, fordi jeg har allerede snakket i snart 4 minutter. 5 minutter faktisk næsten, det er meget. Det er, yes. Så ja, lad os komme i gang for Søren der, jeg skal ikke snakke mere. Og vi har tabt. Hvad skal du? Jeg må kun på pickaxe kills. What? Wow. Isko, er det minigun? Ja, det er en minigun. Hvad er fucked? Det er jo bare en GG. Jeg skal lige finde en lama. Det er der helt sikkert. Minigun, den er ikke sikkert, hvad jeg ved. Minigun, den er grotter. Minigun, den er grotter. Det er sådan der.
Jeg kan ikke finde ud af at bygge, og Saki må kun den er vundet. Altså Saki, du kommer til at mange mats. Easy, klap du. Altså man kan godt få en eller agency, man kan få en jeg kan ikke snakke. Minigården andre steder, men det er selvfølgelig den bedste. Og ikke der. Er det ikke en lame af det der? Der er en, der lander på... Nej, der er nogen, der lander på lamaen. Nej, der er to mand, der... Det er der tabt. Der er tre mand, der lander på lamaen. Jeg lander ikke i lærheden af Grotto. Ikke dø kønne, fordi vi når ikke derhen. Oh my god. Jamen, jeg begynder bare at svømme lige stille. Der finder jeg lige en big pump i en helt normal kiste. Men jeg skal lige smide min mats, fordi det er ikke fra en lama. Og i dag der... Hvad? What? Nå, det er mig, der har taget den kiste. Saki? Kan du sidequeer den der for mig? Syv satan, I skulle, hvad laver du der? Så baiter du ham lige til skyde på mig, din team. Ja, det skal jeg gøre. Ja, så løber I sgu lige ind foran ham. Sådan, eller bagom, eller andet. Det er sneaket I sgu. Det er også det, der havde holdet. Men hvor gjorde du den anden køn? Den ligger... hvor er der en spiller her? Det er lidt ægget. Der må han jo rigtig bygge... Han har ikke noget liv, jo. Hvorfor kommer der spillere her nu? Ja, jeg vil sige, det er lidt uheldigt, at de skal trække med det, hvor man ikke får den anden igen. han er forvirret. Op der, ikke en skid. Nej. Det er uheldigt. Ej, lidt. De folk skal, så jeg skal de folk danse efter hver kill. Eller hver first. Og den skal færdiggøres helt igennem. Okay. I skal være din. Jeg har måske til blå ting. Ja. Jeg har skygger på, jeg må kun skyde på skyggerne af. Okay. Har du også taget shadows på? På epic, du. Kom ind, der kan vi se. Nej. Hvad var du kønne? Jeg må ikke hoppe. Hvad mener jeg bruger launchpad, hvis jeg kan bygge mig på et launchpad eller crashpad eller et eller andet. Jeg er unbinding space i hvert fald. Bliver der stadig en der overhovedet dag? Det er jo den er ikke gennemtænkt den her. Du kan ikke komme ud. Jeg kan komme ikke hoppe på musen. Er det vel en del af det? Du venter bare, det er ikke sjovt med dig, kunne. Jeg kommer lige om lidt. Det er den her ikke helt gennemtænkt, det kan jeg godt se. Okay, det er faktisk meget rettet, for jeg har også en ikke hoppe. Jeg har også en nutjob. Jeg har den der kanin der. Hvorfor man kanin ikke hoppe? Det giver da ingen mening. Jamen det er omvendt, det er pisse godt. Okay. Deploy min glider. Nej. Ja. Hallo. Så kom. Hvorfor er det ikke sidste game, det er det her? Nej, der er en. Ham har jeg ikke. Næsten. Han har 1 HP. Han er knocked. Nice. Det pusher der også 1 HP. Jeg skal danse. Det pusher knocked. Nice. Kan vi launch? Så er den her. Så. Sådan der. Jeg kan selvfølgelig ikke... Jeg kan ikke redeploy... Det er lidt igen. Jeg glemmer ligesom, hvad fanden det er gang i. Han er ramt 70 skjold. Han dør. Han er knocked. Dead. Jeg mærker, vi skal mod agency. Ja, jeg ved ikke, om jeg kan komme derover. Det er lidt spændende. Men jeg skal gøre mit bedste. Den her gang må jeg mest godt røre vandet. Men jeg tager en evighed at svømme også. Det... Ej... Er ikke nok. Jeg healer lige. Hvordan kommer jeg op her? Nu skal jeg lige... Sådan der. Big brain place. Nå, hvor fanden er han ned? Han er jo crazy. Jeg kan ikke hoppe. Og Jette. Han er ramt for en del skjold. Hallo. Er han død? Åh, sådan. Du kan få cirkerne. Ja, okay. Nok en. En mere. Sidste mand er inde den box her. Han sidder racer. Er du racer? Binse. Ikke hoppe. Jeg er langsom. Nå. Sticky inventory. Men den er lavet lidt op nu. Nu kan jeg godt kaste healing. For man kan kaste det. Jeg har rainbow loadout ting. Isko. Ja, jeg skal jo finde nogle skab. Det er nogle kister nede på stranden. Tænker jeg sweaty. Jeg skal ramme en med tomat før jeg må skyde. What the fuck? Har du ramt ham med en tomat? Det er ingen løgn. For helvede da. Så prøver du bare at snyde med din egen challenge. For helvede da. Nej!
Jeg har 2 shotguns. Oh ja. Det er jo heldigt. Hvad er det, hvad er det lødvagtkunde? Jeg har en grøn tag, en lille AUG og en grøn pump. Så det er dobbelt shotgun tilbage igen. Ny meta, mega OP. Jeg ramte ham! Nice, han er ikke med skjold, han er ikke med skjold. Hallo, han er knocked. Satans! Jeg er inde i en spot, han er død. Men der er en helt anden. What? Det andet hold er her nu. Ah. Jeg nu skal have... Kan jeg have en smat nu? Bare et tredje hold. Nej, han... Okay, den venstre bare rundt i one pump. What the fuck? Ja, der er ikke meget liv, men det er voldsomt fuldt. Beamse! Jeg skal stjæle den, jeg dræber os af og shotgun. Wow, så tager du lige min og gør den dårligere. Nå, jeg skal have de her 3 kister ned i Nutcrack. Crackshot. Nå, ja. Isbos. Silent våben. Skybase. Oh, der er en, der lander. Eller hvad? Hvorfor jeg lander der en her? Fyr blev taget ud af spillet, ikke? Jo. Og en bot, okay. Jeg fik lige en big tag herinde. Og SMG. Og... ikke dum, faktisk. Det er det, vi kalder Luffy. Oj, og så ligger der også lad bare score sådan en grøn A herinde i stedet for. Ja, jeg er Gucci. Har nogle flere. Ja, jeg har ikke ramt dem endnu, men jeg kan altså 12 næse ind til dem. Nå, fint. Ja, jeg tror ikke, de kunne lide mine 12 næse. Det var måske også lige overkanten. Det er en bright bomber. Your biggest enemy. Her er du. Get fucked. Jeg har overvejet at gøre det flere gange, men... Er der nogen, der har mange... Skal bare være det. Han er det. Oh, okay, han har 1 HP. Ej, der slår jeg controlleren til. Det er jeg ked af. Nej, jeg har 7 HP. Okay, jeg har 2 forskellige. Jeg fik den ene. Ja, der er alt for mange. Ja. Ja, jeg må ikke tage andre våben op. Jeg må bruge de her våben fra den der... Så må du vel komme bruge din... Ja, den tager jeg med. Og så må jeg bruge Nage, hvis jeg finder sådan noget, men altså... Den ikke er noget loop. Ja, noget proximity kan jeg også bruge, men... Jeg var bare ikke nå at finde sådan. For det så skal jeg skulle våben. Oh my god, jeg havde ikke reloadet. Jeg er lige... Det er selvfølgelig smukt. Fisken headshot er ved hvid. Kan du bygge på mig, altså bare risk? Nok en. Der er nogle andre, der sidder hernede. Please. Nej, fuck. Han sidder og racer herinde. Nej, det gør det, han lægger stadig nok. Han racer. Det er udrunde. Åh, jeg lander. Jeg er meget, meget langt ud i zonen. Er der noget, jeg ikke egentlig skal være ærlig omkring? Der var lort på det, der prøvede at gå efter. Kan du også godt vinde? Ja, jeg skal skyde på dem, hvis jeg dræber en af dem. Ja, det kan jeg godt nu. Ikke bare lad mig først. Det er sådan. Prøv at se. Nej! Jeg skal skrive på. Ja, derfor du skal ikke firste dem. Ja, men det er sådan lidt. Fordi så har du tid til at fight. Mæv, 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 mæv. Ja! Hvad så, Bimse? Jeg må ikke tage shield. Jeg er sådan overlever. Please go. Jeg skal have fat i en bue der. Og jeg må kun skyde med upgraded våben. Miau, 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 miau. Ja, det er det irriterende gønne. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Fucking kører den kat over, altså. Miau! Hvorfor skal den have 9 liv, altså? Er der overhovedet upgrade station derude? Miau, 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 miau. Det er jeg ret sikker på. Miau. Miau, miau, miau. Kan vi kaste ham derud over en klippe? Miau. Kæmpe lyd, det er bare i hans døren. Miau. Hvem fanden har fundet på den challenge? Miau, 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 miau. Hvis jeg har en kat, der miau så meget, ikke? Miau. Den havde ikke holdt særlig lang tid, det havde den altså ikke. Der er en over for dig, som er lovet. Miau. Nice. Så hvis I finder en helt normal grå af jer, så bliver jeg bare fan. Hej, kønne. Miau. Kan man se, hvis personen, hvis de har taget buen? Oh,
Jeg kan tage, at jeg er tyndere til at få liv i hvert fald også. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, miau, miau. Jeg var død ved den, altså, i minus. Miau, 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 miau. Jeg er ned. Angreb. Han kom ud. Miau, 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 miau. Nice. Miau, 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 miau. Miau. Miau, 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 miau. Det er ikke lov til. Miau. Det blev nej. Miau. Det er kæmpe nej, det der. Miau. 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 Har I ikke bare savnet min fantastiske stemme? Jeg har faktisk savnet din fantastiske stemme. Fuck noget lort. Shit, hvad er det for et sted at lande med det? Så finder jeg en skar, når jeg kommer på brugen. Oh my god. Jeg kan da godt bruge en skar. Jeg kan bare ikke fange ham. Den tager du bare. Han må kun bruge pistoler. Så hvis du finder sådan en, så sig lige til. Så må jeg lige få nogle manets også. Dem har jeg alligevel. Dem må jeg også godt bruge. Jeg ved ikke, om der er nogen dernede, det finder vi ud af. Så er bare der. Oh. Hvor dør han ikke? Okay. Fuck. Blå pistol! What? Kan man skyde under? Okay! Yes, super. Du kan jo... Ja. Den er jo hurtigere. Det er faktisk lidt smart. Holy, jeg har den bare ikke bindet. Det kommer til at tage en krig, det her. Det er derfor, du skal have sådan last emote used knap på. Det skal ikke være en del af. Nå. Der. Ah! Snydt! Skam et spil! Jeg skal bruge de her jump pads. Ja, ja, præcis. Er det? Wow. Her er det dumt. Hvorfor med? Det var nok. I'm gonna get him! Jeg ved ikke engang, om min pistol er reloadet. Det er lidt spændende. Den har 8 skud. Mange har den der. Den. Han er der crack. Der er en masse godt loot her, men jeg kan ikke rigtig tage noget af det med. Så det er lidt ærgerligt. Hvad er at line up, den her? Han har en big pump. Jeg har en pistol. Den er nemlig vundet. Den er vundet. Jeg ved med at tænke, at jeg ikke kan hoppe. Oh, fuck. Det var akavet. Der havde jeg ikke lige reloadet nogle af mine pistoler. Er din væk? Nogen af dem er. Det var den sidste. What? Okay. Fair nok. Over 90 uden at hoppe. Altså sådan nogle skud i pistoler, de ryger godt nok hurtigt. Hold da fast. Ja, det er kun tight. Jo, og som jeg har 3. Ja. Nej! Vi skal endgame. Vi åbner posen op og går klar. Jeg vil lige sige, at jeg løber nok på kønne. Jeg tænker, det går meget sjovt. Jeg kan ikke love, at jeg kommer til at dø. Vi kan jo selvmord eller et eller andet. Sådan. Ej, jeg kommer med. Jeg gør det ordentligt. Hvad er Bimse? Hvad med dig? Spacebar, sådan der. Jeg er metal only. Okay. Altså, okay. Skal jeg teste smager lige en skumplut, om de smager godt. Okay. Hvor fanden er jumpen? Den sidder mega underligt. Jump der. Kan okay, ikke værste skumplut, som Angela kigger sådan vanvittigt godt. Hvis jeg finder en bandage, der er en en banan. Der er en banan, ikke? Der er en banan. Hvor lame er det? Det er en banana. Der er en over dig, Bimse. Yep, mit floor loot. Mit floor loot var en fiskestang. Du tager ham, ikke? Nej. Tag ham, Bimse! Tag ham, Bimse! Jeg har ikke noget! Nå, så er jeg nødt til at tage ham jo. Tuppe! Ingen løgn, det gælder mig om at tage folk ned, og jeg kunne tage dem. Ja. Ja, når jeg kan ramme, så kan det være så lidt. Jeg synes, du skal beholde dem i munden resten af dagen. Nej, indtil gamers nu. Så. Så skal han fø... Jamen, så lad os gøre det. Det bliver fucking ulækkert, det her. Kom her, kunde! Kunde, vi har brug for hjælp! Kunde! Hjælp, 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 kunde! Han har stadig skjoldet, kunde! Hjælp! Oh my god! Hjælp, kunde! Vi mobber mig. Han sidder lige hernede. Prøv.
der. Kønne. Oh. Yeah, kønne. Redningsmands kønne. Godt reddet. Godt reddet, kønne. Kønne, jeg har et pit til dig. Mange tak, Isko. Er det efter to skumfiduser, det lyder sådan der? Jamen, jeg har ikke en stor mund, men jeg må have skubbet ud i siderne. Jamen, der er også kun 50 spillere tilbage. Nej. Ej, de var bare ulækre, jeg havde i munden jo. Føj for fanden. Okay. De var sådan helt bløde. Hvad har du så mig? En eller anden problem, ikke? No. Nej, fuck! Det er godt, du lige kunne have sagt mig. Ja, jeg har godt lavet kunde. Ja. Der er en, der løber derovre. Jeg penger, hva'? Der er en, der skjold. Vent. Hvem ser på? Vores fredningsmand er her lige med. Nej, det er ikke. Jeg har cracket ham, han er hvid. I begge lovkøbnes, og kunne ikke lovkøbne i kunde. Kom nu, kunde, ind. Kunde, jeg sender dig ind. Det var ham, jeg nappede før. Ham har jeg jo taget i min mund for ham der. Jamen, han er jo simpelthen op igen, det er uheldigt. Jeg kunne først have ham. Oh my god. Kønne, der er en mærke, kønne. Ja, den samme gang. Han tager jeg ikke. Han tager jeg ikke. Kønne, den er den mindste mund i hele verden. Ja, jeg har en bøtte mund. Ej, du er ikke. Han er... Nej, kunne ikke. Borgerlig. Nej, han er oppe nok. Jamen, han, jeg kan jo ikke gøre det selv, Kune. Oh my god, jeg føler mig mobbet. Kune! Han, hvor tager du mig? Han mobbet. Nej, Kune, er du sød, han er mere. Han mobbet mig. Han er 37. Kæmpe med ringe. Fuck, det er ulækkert det her, mand. Ja. Det bliver snakket så godt. Fordi nu de bliver bløde, og så ligger de sådan med i siden. Nej, jeg var lige gammel racer. Hvad med det bliver? Han dør nu. Jeg får ikke flere kills. Kunne, det er fint. Ej, det er jo det. Så resetter den, synes jeg. Nej, jeg gamer ikke den. Så fik du faktisk et kill mere. Hold kæft. Han har skjold. Oh my god, jeg fik ham. Du fik ham. Yes. Redningsmanden kunne. Fuck du, det var det her, man. Ja. Ja. Det kan godt være, at jeg kan løbe hen og døre, men ved jeg aldrig. Jeg har dinget ham der, kønne. Men hvis jeg rammer, hvis jeg snakker ham med den der, så... Og lige han breakdancer med den kasse der. Hvorfor går jeg på kildes? Hvad er det, jeg laver? Ej, han har 1 HP om mig, drenge. Jeg peger ham lige. Gør det ved ham. Gør det ved ham, kønne. Okay. Han er ikke død nu. Hvordan er han død? Hvordan er han ikke død? Det... Der er så kønne dum. Det der vil jeg sige, det er næsten et pro med vilje, kønne. Det er næsten en skumfidus med jer. For helvede også. Hvad døde du til? Han får skubben på foden. Nej, han grab bare. Han døde. Gør det ved ham, kønne. Gør det ved ham, lige tror det ham. Kønne. Kom her, kønne. Han ramte ud. Jeg var væk en bitch. Nej, du kan godt lige nu at tage ham. Han er nok. Ja, selvfølgelig er han nok. Hej, sgu. Kønne, vi har brug for hjælp. Nej, for helvede, kunne det bare være. Jeg har dig ikke. Venner, vi er i kønnes kort. Skal vi har vi lov til at komme tilbage? Jeg har smidt en masse. Jamen, jeg tror... Okay, kønne. Hvor mange nåede du op på? Hvorfor jeg fik 6 eller... Jeg fik 2 straf eller sådan noget, tror jeg. Jeg fik 6 eller 7. Hvordan kan du ikke snakke med 6 skumfiduser? Ja, jeg har en meget lille mund. Og jeg valgte nogle ret store skumfiduser, det er lidt små dumt. Det var de mindste, der var, så det... Er det ulækkert? Føj for... Ja. Det er ikke godt, han gad bare i flow, tror jeg. Men han har en teammate. Det er deres teammate. Ja, det er deres teammate! Ja, men jeg tror ikke, det kan være... Jeg tror ikke, Maja kan være bot, når den er på det. Kan du droppe en... Mini? Kun ham der, den ene der? Ja. Hvor er min
egentlig sådan at hoppe i Grim, så har ham. Skabet. Han skulle bare riz. Han skulle bare riz. Nice. Let's go. Din hand. Nope. Nej. Nej. Nej.